Hej og velkommen til anmeldelse af YouTube. Jeg har faktisk lavet den her en gang, men da jeg så sendte den ud, så var der ikke noget lyd, så jeg skal starte helt forfra. Men lige meget. Som sagt, så er det bare min synspunkt med de her YouTubere, som jeg har fundet. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det er bare min mening om de her YouTubere. Så hvis du deltager, og du synes, ej du skulle da en røvhul, at det du sviner mig til og sådan noget, så er det altså bare min mening om det her. Det er ikke for at være ond eller noget, det er bare for at hjælpe på min måde. Så en eller anden sted, så synes jeg bare, at vi skal gå i. Og den første YouTuber er en YouTuber, som jeg har haft for lang, lang, lang tid siden. En, som der hedder Crazy Dan TV. Og jeg synes jo, at du har vokset rigtig, rigtig meget siden sidst. Jeg synes altid, at du har haft en rigtig, rigtig god humor. Du har altid været sådan en rigtig... Altså bare en dejlig, dejlig person, når man ser på dine videoer. Du er altid humor og glad og sådan noget. Det som jeg så har lagt mærke til, det er, at du har lavet rigtig, rigtig meget musik i den sidste 2 måneder, er det jo så, kan man jo så se her. Hvor det kun har været musik, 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 musik. Jeg synes, de... Nu kommer vi hen til det positive, så kommer vi hen til det negative. Det positive det er, når du laver de her videoer, så kan man virkelig mærke, hvor meget... Du holder af det, du elsker at lave de her med musikken, at, med synge, og du propper noget musik ind, lyden er rigtig, rigtig, rigtig god, og jamen alt i alt, så er det bare rigtig, rigtig godt, og man kan se, at du elsker det, du smiler, og du er bare lykkelig. Det eneste, som det er jo så det negative, det er, at du bare har lavet musik, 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 fordi du har set, jamen der er rigtig, rigtig mange mennesker, som godt kan lide det. Det har været en succes, kan man sige. Det synes jeg er rigtig, rigtig ærgerligt, fordi nu har jeg set, at det er skrald. Og så har jeg set den der creepy påske-ting, den synes jeg så var sådan en midt imellem ting. Den synes jeg ikke var sådan en specielt sjov, men det er nok fordi, jeg ikke brød mig sådan en specielt om reaktionsvideoer. Men jeg synes, det er ærgerligt, at du er gået helt væk fra de her videoer med at kigge på produkter og sådan noget, fordi du får dig altså til at blive... sjovt at se på. Du snakker rigtig, rigtig godt ud til publikum, og kvaliteten er bare rigtig, rigtig godt i de her videoer. Så derfor synes jeg, at det er ærgerligt, at du er fuldstændig stoppet med det, og kun har lavet musik. Så jeg håber på, at du vender tilbage med det. Så et eller andet sted, gå ud og tjek hans YouTube-kanal ud, fordi at han laver rigtig, rigtig godt god indhold, og han laver rigtig, rigtig meget blandet, og det skal du bare fortsætte med. Så et eller andet sted, lad os gå over til den sidste YouTuber. Og den sidste YouTuber er en, som der hedder Chill Hunter MX. Og den synes jeg er lidt svær, fordi du har en mærkelig måde på at optage på. Jeg synes ikke, det er et dårligt video, du laver. Du snakker super, super godt ud til publikum. Og jeg synes, lyden den er også er rigtig, rigtig god. Der er rigtig, rigtig mange dislike på din video, og det forstår jeg ikke. Helt 100%, måske fordi du tager din kamera rigtig, rigtig meget med, at man optager sådan der. Altså i min verden, så bryder jeg mig ikke om den. Jeg kan bedre lide, når kameraet den står og kigger på en, så man ser det hele, og man ikke ser himlen hele tiden. Og det gør du rigtig, rigtig meget. Og dansk vlog, det er der også sindssygt mange dislike på, det forstår jeg heller ikke 100%, men altså der var ikke noget sindssygt interessant i den, men jeg synes den var fint nok redigeret, og der sker der noget og sådan noget, men lyden og sådan noget, det fungerede bare ikke helt optimalt. Og så din gameplay videoer. Du gør det samme som jeg gjorde for 5 år siden, dengang jeg startede på YouTube, hvor jeg bare, jamen jeg optager en hel time, og så når jeg har gjort det, jamen så klipper jeg den ud bagefter. Det fungerer ikke på nogen som helst måde. Du stopper bare sådan, og bla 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 bla, og så stopper den bare, og så fortsætter den i næste gameplay. Lad være med det, lad være med det. Du skal lave en... outro og så intro, vil jeg sige sådan en hej og velkommen på din måde selvfølgelig. Hej, velkommen, det er The Witch, og jeg spiller, og vi skal det, og det var det, som der skete i sidste episode. For at det, jamen, folk kan se, jamen, det er ikke bare noget, som du bare optaget, bare derude af. Og det, i min verden, synes jeg ikke, det fungerer, og de er alle sammen 15 minutter, kan jeg se. så... Lad være med det. Det giver ikke særlig meget personlighed til dig, at du bare
går over til næste episode, og næste episode, og næste episode. Så det er det eneste, jeg lige kan sige, det er, at du livestreamer sådan en hel del åbenbart, fordi der er en, som har doneret rimelig hæftig mange penge til dig. Hold da kæft, det mange penge. Så det er jo flot nok, at du livestreamer, ikke det der med pengene, men at du livestreamer, og det er det, som der er en stor aktivitet på din YouTube-kanal, det er livestream. Så ja, der er ikke så meget at sige til det her, så tusind tak, fordi I så med på anmeldelser af YouTubere. Som sagt, så er det bare min mening, der er rigtig, rigtig mange, som bliver sur over, at det, jeg siger nogle ret hårde ting imod dem, men det er altså bare min mening, og jeg gør det ikke for at være ond eller noget som helst, det er bare for at hjælpe. Så ja, i hvert fald, tusind tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe, det vil hjælpe mig utrolig meget, så vi ses til næste video. Farvel!